alle sammen. Velkommen til en ny video. I dag står den på halvmorgen. Den skal lige restaureres. Jeg ved ikke lige helt, om det bliver til en hel video, det tror jeg. Den skal blandt andet males lidt. Vi har tidligere lavet rust på den. Eller lavet rust på den inden i sommer. Svejs nogle nye jernstykker på og male dem John Deere grønne. Så nu maler vi resten John Deere grønne. Og så maler vi fælde John Deere gul. Og så skal jeg have lavet en ny bøjle hen foran. Eller sådan nærmest ny. Hvad skal man kalde det? Styrbøjle. Ny halvmur. Jeg ved ikke, hvad fanden vi skal kalde det. Jernpinde, der stopper og gør, at ballerne ikke kan falde ud foran. Altså ikke kan falde ind i traktoren. Kæft, det var dårligt forklaret. I får det at se senere. Så kan det være, at det giver mening for jer. Men det er det, jeg er i gang med herinde. Sneak peek. Men jeg håber, I vil se med. Nå ja, det er rigtigt. Der var nogen, der troede, at i dag det skulle være en pløjevideo, men for dem, der følger med på Instagram, I vil så vide, at jeg kommer til at slette samtlige videoklip, jeg havde med pløjning. Og lige nu der er det hele totalt frossen, så jeg kan ikke pløje, så jeg kan ikke optage noget nyt. Så det må blive, når vi kan pløje igen, at jeg kan lave den. Men ellers så håber jeg, at I vil se med. Så er jeg også stille og rolig her i gang med projekt John Deere halvmåre. Det vil sige, at jeg tænker gul fælde og grøn halvmåre. Og det er udelukkende, fordi det skal male, fordi det er ved at ruste fra hinanden. Så nu sliber jeg det ned. Eller i hvert fald sådan noget som fælde sliber ned, så tænker jeg egentlig bare at vask rundt i alt det blå, I kan se herinde under. Og så bare spray med det, mand. Ellers så har vi den her. Det er en gammel, jeg tænker det er en gammel reservehjulstolder. Den tænker jeg skal af. Eller den fjerner vi, fordi den er bare i vejen til bare træls ud. Så vi kan aldrig reservehjulstolder på alligevel. Så bliver jeg færdig med at slibe skat af og slibe det af. Og jeg ved godt, at der er nok nogle smede, der sidder og måske kaster lidt op i munden, når de ser, hvordan jeg håndterer den slags opgaver. Men sådan er det jo. Nu tror jeg lige, at jeg... Ja, måske lige rådgiver mig med min chef Henrik, fordi han er rigtig god til at lave sådan nogle ting her. Men jeg vil gerne have lavet en ny bøjle i en meter 20 høj eller 1,40 meter høj, så den holder begge rækker big baller her uden. I know this a river I roll.
popping with the gang, we some pop pop pups. Stay on top of green like a pop pop pup. Acting all mean, giddy oh oh oh. Do my own thing, so oh oh. I know, I roll roll roll. No drip, this a river. I roll roll roll. No drip. I roll roll roll. No drip, this a river. I roll roll roll. I know, I roll roll roll. No drip, this a river. I roll roll roll. No drip. I roll roll roll. No drip, this a river. I roll roll. Chubby belly bigger, not equal. Not one, not two, I'm talking three good. You move shaky, you play me, you only preach good. Tried to zone me, you owe me, you should've schemed good. Now I got you alright. Hot girl, summer, had to put you on nice. Talking on my ear, alright. She just want the Louis, but I got from Off-White, right. Racks under my pillow, now I sleep good. LA onto the choker so she can feed good. And my little babies get whatever they want. If I say it, I mean it, no front. I know I roll, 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 no drip, this a river. I roll, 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 no drip. I roll, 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 no drip, this a river. I roll, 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 I know. I roll, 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 no drip, this a river. I roll, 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 no drip. I roll, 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 no drip, this a river. I roll, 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 I know. Så fik vi lavet os nu ramme, eller bøjle, eller hvad man skal kalde det, balle, holder. Og nu tror jeg lige, at maler resten af skammel herinde under. Den er kun malet dertil. Maler resten af den. Og så er det vist egentlig det, fordi at det er for koldt til at, du ved, spraymale, luftmale. Du ved, når den er sat på en kompress, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Ligesom hvis du lakerer en bil. Og det var egentlig det, jeg havde tænkt mig at gøre herinde under ved resten af kroppen. Men det må blive en anden gang. Når det hele lige er lidt varmere og er lidt nemmere at have med at gøre. Så det var lige det, vi nåede for nu. Og hvis nogen skulle være i tvivl om, hvad det er, der foregår der i baggrunden af den timelapse der, så er det dem, de tømmer, vi har lejet pallen ud til, som er ved at bygge bådebroer, der skal ned og stå i EO Havn, eller ligge i EO Havn, så der kan ligge både langs med. Så det er jo bare lige, hvis man er nysgerrig på det. Men ellers, tusind tak fordi I så med, bare lige så I ved det, så er det stadig kun en tredjedel af dem, der ser med sådan ugenligt, der er subscribet, så hvis I har lyst, så skal I være velkommen til at subscribe, det vil være super fedt, det hjælper altså en hel del. Og ellers, kom ind på Instagram, der skal jeg nok holde jer opdateret, hver gang jeg sletter noget, så jeg ikke kommer til at uploade eller ja, lave noget andet dumt, så kommer det på Instagram, også bare sådan nogle billeder. Billeder af tingene, lad os sige, at jeg kører ud i marken og sætter mig fast, så er det på Instagram, det kommer til at ligge. Men ja, whatever. Vi ses. God weekend. Så har vi også et lille andet projekt, vi lige skal have styr på. Salteren, den vejer for meget på de baghjul der på saltpressen, plus de svære træk på vejen i hjul der. Så dem, nu sætter vi lastbilhjul på i stedet for. Se, at det slider helt skævt her. I know, I roll, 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 no drip, this a river, I roll, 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 no drip, I roll, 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 no drip, this a river, I roll, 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 I know, I roll, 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 no drip, this a river, I roll, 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 no drip, I roll, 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 no drip, this a river, I roll, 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 I know, this a river, I roll, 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 don't sleep, I be on my 10 toes, wish you threw it at me, I'm like, whoa, been with her since before I had a phone. I've been with the gang, we some pop pop pups. Stay on top of green like a pop pop pup. Acting all mean, giddy oh oh oh. Do my own thing, so oh oh oh. I know. Så vi lige er nået igennem, og det var dagens stunt. Så vi er endelig færdige. Og det var dejligt, fordi at jeg følte sig. Jeg skal have en fyraftensbil.